Det bliver god træning, det bliver hårdt. Det bliver ligesom jeg kan lide det. Boksetræning er kendt for at være god og hård konditionstræning. Og et glimrende alternativ til den klassiske intervaltræning i opstarten af en fodboldsæson. Hedensteds unge serie 1 kvinder bliver en gang om ugen gennemhavlet af en bokseinstruktør, og spillerne kan rigtig godt lide den hårde træning inde i hallen. Det er fedt. Det er sjovt at have noget konditionstræning på en anden måde. Så det er super. Jeg synes, det er et godt alternativ for løb og sådan noget. Fordi man får både noget ud, sådan konditionsmæssigt får man noget ud af det, men også sådan styrketræning. Så det er sådan et godt mix, synes jeg. Super godt afveksling på det hele. Når det er så skide koldt udenfor, så er det godt nok at komme ind i en hal og være. Bokseinstruktøren er ikke i tvivl om, hvad træningen giver spillerne. Kondition. Skift! Og hvad mere? Kondition. Styrke. Det er mest kondi i det her. Skift! Hvad er forskellen på at træne den her og så bokser? Det er næsten det samme, vil jeg sige. Jeg er vant til at træne motionister, der ikke har kampe, så det er cirka det samme. Skift! Selvom boksere måske har ry for at være mere disciplineret end fodboldspillere, så er den engagerede bokseinstruktør Nikolaj Rasmussen skift! Helt godt tilfreds med holdets indsats. Så fodboldspilleren, de går også til dem? Ja, det gør de. Det gør de. Pigerne, de kan godt. De kan godt. Skift! Også holdets træner John Andersen er tilfreds med at udskifte fodboldstøvlerne med boksehandskerne en gang om ugen. De arbejder hårdt, det kan man se. De arbejder meget hårdt. Man kan se fremgang fra første gang og så til nu her, altså de her fire gange her, det er helt utroligt.